Her har vi den mega fede plade Come On af The Haze. Og læg mærke til de her farver. Altså, det reflekterer i solen. Det er flotte metalfarver. Det er en vild forside. The Haze er også et ret vildt band, så det giver god mening. De er kendte for på deres koncerter og bare få publikum med i en grad, der er helt myrt inden for bluegrass-genren. Men de er også i stand til ligesom at kombinere punk med bluegrass, især på deres hovedhit Coffee Pot for B-siden, går de i punkretningen ret seriøst. The Haze blev stiftet i 2017. Den her plade fra 2019, den er tredje. Prøv at komme mærke til den her flotte, farvede vinyl. Bassisten Sun Kingsneighbor, ham kender vi fra mange andre projekter. Vokalen er ret interessant. Sleepsco, han har også været med i The Wire, som man måske ellers er mest kendt fra, udover The Haze. Trommeslageren Fernox er nok ikke kendt for andet end The Haze, men han er stabil trommeslager, speed metal, måske inspireret af, kunne man forestille sig. Det har i hvert fald tangenter i den retning. Jeg vil klart anbefale. Come On, The Haze, fedt album, god energi. Det er ikke særlig langt, men du får sgu noget for pengene.